Hey, komm her. Hey, komm her. Det er Idas far. Jeg tænkte på, at jeg gerne vil lave en lille overraskelse til Ida her, når hun har fødselsdag i dag. Jeg kan høre på Cecilie, at Ida hun har en yndlingssang. Der hedder, hvor er det hende, Cecilie? Du er simpelthen... Den hedder 80 years. Det er fast. Hvad er det, der hedder? Oh ja. Det er dyne. Og hvem ligner jeg? Men nu sender jeg lige en lille sang for jer. Ida, kig nu. Second World War, just your point.